Jeg sidder her i mit smukke København, hjemme på min lille altan, og har udsigt bagtil her til Christiansborg. På Christiansborg lægges den overordnede politik, men det er også sådan, at visse ting kan besluttes i kommunerne. Nogle af de ting, der besluttes i kommunerne, er sådan set ganske udmærket, men andre falder uden for rammen af det, man kan kalde rimelighed, ordentlighed og frem for alt lydhørhed over for dem, der stemmer og betaler ens løn ude i kommunen. Derfor har vi stiftet foreningen Ja Tak til Parkering. Vi laver en del opslag, alle også i bestyrelsen. Mange af vores flere tusind følgere gør det samme. Og derfor vil jeg bare anbefale, at I liker, deler og kommenterer. Selvfølgelig hvis I er enige, men vi er også modtagelige for kritik. København skal være en by for alle, og I skal være rigtig hjertelig velkommen i Ja Tak til Parkering. I kan følge os på hjemmesiden med .dk eller Ja Tak til Parkering på Facebook-siden. Prøv at læse med. Der er rigtig mange gode hverdagseksempler på folk, der er dybt generet, sindssygt presset. Og det er ikke kun børnefamilierne. Det er også os andre seniorer, der passer vores arbejde uden for byen, kører til fritidsaktiviteter og leverer børn og børnebørn rundt til forskellige aktiviteter, både i byen og uden for byen. Så derfor, lyt med, del, like og kommenter. Ja Tak til Parkering. Vi byder dig velkommen.